skal du have stafet. Jeg takker. Værsgo. Tak for det. Tak for det. Tusind tak skal du have. Det skal jeg nok. Her er stafetten. Velkommen til TV Møns stafetten, som bevæger sig fra den ene formand til den anden. Det er Jesper Lyne, formand for Danseklubben Møn. Du har valgt at give stafetten videre til formand for cykelklubben, nej, Møn Cykelklub, Per Dideriksen. Og det er en speciel overrækkelse, hvor der er festlige farver her. Festen er, fordi det er stafetmodtager nummer 80, vi er kommet til i dag. Hvorfor skal Per have stafetten? Det skal Per, fordi ligegyldigt næsten, hvornår man kører rundt på de mønske veje, så møder man cyklister fra Møn Cykelklub. Og jeg synes, det kunne være meget inspirerende at høre mere om, hvad I går og laver i klubben, og det store arbejde, som du gør. Så værsgo. Tak skal du have. Det glæder jeg mig til. Per Dideriksen, vi er rykket indenfor her foran pejsen, og dejligt varmt. Ja. Så du er ikke lige på cykel nu, men Nej. Jesper Lyne gav dig stafetten, fordi du er formand for Møn Cykelklub. Ja. Vi må høre historien om, hvordan den kom i stand. Altså, det var helt tilbage i 98, der var en spæd start. Ja, der var vi en del, der lå og cyklede og mødtes en gang imellem og snakkede om, at det kunne da være interessant at lave en cykelklub. Men dengang, der var ikke så meget med det organisatoriske. Der var det mere, vi ville bare ud og cykle, så vi manglede lige den person, som sagde ja til at bære formand eller starte det hele op. Lad mig lige høre, var det så med racercykler dengang? Ja, det var det. Ja. Det var med jerncykler og aluminiumcykler. Mm. I dag der kører de mange af os på carboncykler, som er noget lettere og lidt stivere i det. Okay. Der sker en rivende udvikling inden det gør der. Cykelsporten. Det gør der, når vi mødes til vores træninger tirsdag og torsdag, så kan man sige, at 20-25 mand, så er der altså cykler for nogle tusind kroner. Der er nogen, der har cykler til både 40 og 50.000. Er det rigtigt? For en almindelig racercykel, ja. Så er de bygget til den person, ikke? Ja, de er købt i dag. Der kan man simpelthen få i alle størrelser, og så bliver man målt. Kan blive målt, og så man får en, der lige nøjagtigt passer. Og hvad betyder det? Det kan være, at vi skal vende tilbage til det. Vi skal lige høre cykelklubbens start her, eller lad mig lige høre, hvordan starter nogen med sådan... Mødes man bare lige tilfældigt ude på gaden og siger, at vi er flere her, der cykler? Ja, det gjorde vi jo. Der var nogen, som startede ude i Lindmark, og der var nogen, der startede i Akasjevænge, og nogen startede nogle andre steder. Og vi mødtes jo som regel et eller andet sted ude på de små veje, når vi mødte hinanden og krydsede hinanden. Og så blev vi enige om på et tidspunkt nogle stykker, om ikke vi skulle lave en cykelklub. Og det var der enighed om, og for 2,5 år siden, i 2013, der stiftede vi Møn Cykelklub, og jeg blev så formand. Der kom den rigtige mand, der kunne samle det. Der havde jeg nok lidt mere tid, end jeg havde tidligere. Så på den måde så startede, og så blev vi enige om at starte heroppe fra Stea over for Point S. Og så kørte vi nogle ture tirsdag, torsdag og søndag. Mm-hmm. Og faste tidspunkter, så kunne man bare møde frem, og der var ikke noget med, hvad... Vi stod ikke over ventet, og kommer der flere. Nej, når klokken var 5:30, så kørte vi ud på en eller anden tur, som man nu havde aftalt. Så hvor mange kom i begyndelsen? Jamen, vi kom hurtigt op at være en 10-15, og så helt op til en 25-30 stykker har vi været, når vi har kørt de lange ture. Og hvad giver det så, at man er flere? Jamen, det giver jo det, at når du ligger i en stor flok og kører, at du kan lægge dig ind i midten og ligge og blive trukket med. Du bruger ikke lige så mange kræfter, som hvis du ligger og kører alene. Og det er nemmere at komme afsted, når man ved, at der står 10 mænd og venter på en derovre, eller piger, ikke? Og så er det noget nemmere at komme afsted meget af de faste tidspunkter. Er det også trafiksikkert mere sikkert, når der ligger sådan en helt bombe? Nej, det er så vores... Største problem, det er jo, at vi jo ikke lige gode til at overholde færdsreglerne. Vi ligger og kører 2-3 mand ude på hinanden, men der er nogle af os, der har været på kursus og i trænerkursus, og det er en med at cykle, og der bliver vi også bedre og bedre til at få råbt ind på en række, når vi kører derude, hvis der kommer modkørende eller et eller andet. Mm. Så det er sådan nogle ting, vi også prøver at lære, sådan, så vi lynhurtigt kommer ind og ligger og kører på en række. Men man kunne godt forestille sig sådan en hel bunke der, altså de er synlige så.
Ja, det er vi, fordi vi har jo så været henne, da vi nu endelig langt og længe fik cykelklubben. Så skulle vi også have noget cykeltøj, der var vores egen. Så der startede en proces op, og i efteråret 13, hvor vi havde fat i et firma, som lavede cykeltøj. Så vi valgte selv farve, og hvordan vi fik det til at glide ind i hinanden farverne. Og så var vi jo så ude og spørge lokale sponsorer, om de ville have deres navn på vores cykeltøj. Og det gik ganske hurtigt. Jeg tror, i løbet af 14 dage, så havde vi fået fyldt på. Så vi havde penge, så vi begyndte at købe tøj. Så en ting er, at I ser ens ud og er en homogen gruppe, der kommer. Men hvad betyder det sådan for den enkelte at have cykeltøj på? Jamen, det er jo mere behageligt at køre med cykeltøj, end at køre i langbukser eller hvad hedder, cowboybukser eller noget. Det er jo skabt til at sidde på den her cykelsadel. Sadlen er jo... der er jo ikke ret meget sadel på de her racercykler, så det er meget rart med en pude i bukserne også, ikke? Og det er simpelthen syet ind i tøjet. Ja, det er det. Og så bare det, at vi er ens. Det... Og hvad så med at svede og sådan noget, og holde varmen, og hvordan er det produceret? Hvordan er det lavet? Jamen, det er sådan noget nylon-agtigt noget. Det sveder sådan noget, det smutter lige igennem. Men så har man jo sved under tøjet. Man lærer jo ligesom de ting der med at have flere lag på, og tynde lag, og så... Og når det regner, så er det ikke nogen undskyldning for ikke at cykle? Det er det ikke, men der kommer ikke lige så mange. Nej. Det er altid sjovere at starte i tørvejr. Så kan det regne, når man er ude, så kører man hjem. Men står det ned i en pivstorm eller et eller andet, så er det altså ikke, så kommer vi heller ikke så mange. Nej. Og jeg er heller ikke så en af dem, der selv møder flittig stop derovre, hvis det er rigtig møgvejr. Det er det ikke, for det er, man bliver enormt kold. Ja. Når det regner. Ja. Og hvad nu, hvis ikke man kan følge med? Altså, der er vel en vis hastighed, som man ja, men der har, ja, der har vi forskellige grupper, som siger, at vi har nogen, der kører med 30 eller over 30 km i timen, og nogen, der kører lidt mindre og lidt mindre. Og så er der altid... Vi samler op hele tiden og hjælper hinanden. Så der er noget for en smag, kan man sige. Men der er jo også på et eller andet tidspunkt, der vi kører også for at køre race, så der kan jeg godt, vi har nogle gange haft, hvor der er kommet nogen frem, som ville køre med, men det gik altså for langsomt. Men vi prøver at hjælpe, og så siger jeg, så må vi lave et eller andet, så alle kan komme med hjem. Altså alle skulle gerne med hjem. Mm, og ja. Lige sådan, når de vil sige, nu kan jeg ikke følge med mere, så bare de siger, at de vender om, eller de drejer af, og jeg kører hjem. Ja. For det lige pludselig så har man måske kørt 5-6 km og siger, åh, hvor pokker blev hun af, eller et eller andet. Så der er nogen, der har styr på, om ja, alle er med? Ja, vi har sådan en holdkaptajn, der vælger vi hver gang, som har ansvaret for nogenlunde for, at alle kommer med hjem. Så det er ikke den der sang, der var en, der var to, der var tre på cykeltur? Nej. så ender det med, at der ikke er ret mange nej, til det. Nej, vi skulle gerne med hjem alle sammen. Ja. Hvad så, hvis man punkterer undervejs? Så stopper vi og hjælper hinanden. Det tager ikke 5-10 minutter, så er der smidt en ny slange i, og så kører vi igen. Okay. I dag bruger vi heller ikke cykelpumpe næsten. Altså, vi har sådan nogle små pumper, der er 10 cm, hvor der sidder en kulsyrepatron i. Okay. Mange af os i hvert fald. Så bliver den bare lige skudt af, og så kan vi køre videre igen. Ikke? Der er til en helt ny slange. Der passer lige til en slange, ja. Og man lapper ikke? Nej, for det er en eller anden, på de der tynde dæk, så ligesom hvis der kommer en lap på, så kan man mærke det der bum. Så det, okay. Det er så, bare en ny slange i. Gamle med hjemme i skraldespanden, eller bruge den til, hvad man nu kan bruge den til. Ja. Tynde dæk. Nu kommer vi til at tale om selve cyklen. Ja. Så hvor vigtigt er det, at man har en letvægtscykel og en dyr cykel? Hvad gør den frem for en... Det er ikke noget at være en dyr cykel. Man kan få racercykler helt ned til en 3-4.000 også. Jeg vil sige, det er mere personen, der sidder på cyklen, der er afgørende, om det er en dyr eller en let cykel, eller en tung cykel, eller hvad. Men altså, man skal flytte nogle kilo, og jeg skal flytte temmelig mange på min cykel. Og det kan man jo mærke, og hvis man køber, går hjem, da jeg købte min, der købte jeg en carbon, så det var en let cykel, nu skal jeg have en let cykel, og så
en lille sjov historie. Flaskeholder, dem kan man få i karbon og plastik og aluminium. Mm. Og jeg ville selvfølgelig have karbon. De var så betydeligt dyre end nogle af de andre. Og de vejede også lidt mindre. Så var helt nøjagtigt 10-12 gram i forhold til en af aluminium. Og der sagde cykelhandleren også, ja, det er, hvad hjælper det 8 gram her, når du vejer 20 kilo for meget? Yeah. Men som vi siger, man skal ikke gå ned på udstyr. Okay. Så man kan altså godt gå i gang med, lad os sige, 3-4.000 kroner, okay, ja. så har man en god racercykel. Okay, ja, det vil jeg også få. Nogen, som ikke har cykler og vil prøve det, så siger man, køb en brugt. Lad være at gå ud og få 15-20.000 på en cykel, hvis det nu ikke er det. Ja. Så man kan sagtens køre på en brugt cykel. Og så er der noget med skoene. Det er sådan nogle helt specielle sko. Man kan jo dårligt gå med dem. Nej, de er ikke så gode at gå med, når man ikke sidder på cyklen. Det er det ikke. Der sidder en klampe nedenunder, som man sidder fast. Ja. Så du kan både trøje og trække. Det giver lidt mere. Ja, må du lige forklare, hvad forskellen er? Jamen, det er, du kan også trække, med, når du kører. Når du kører bag? Ja, sådan okay. Så du kan sige, man kører med begge ben. Ja, det ene det træder, og det andet det trækker. Nå ja, for den hiver med også. Den hiver med, den sidder fast på. Ja. Og der, jamen, og der skal man huske, når man stopper for rødt lys eller noget andet, vi skal af, lige huske at klikke ud. Ja, tak. Det er der flere af os, der har prøvet. Det tror jeg, vi har prøvet alle sammen. Ja, vel, det har jeg også, ja. Klikke ud til den forkerte side. Ja. Når først cyklen har bare fået en lille bitte smule overbalance, så kan man ikke redde den. Så lægger man ned på. Okay. Er det ellers farligt at være med i cykelklubben? Jeg vil ikke sige, at det er farligt at være med i cykelklubben. Og vi har haft et par enkle uheld, hvor... Styrt? Ja, dem er der nu, men det er ikke. Men vi har fået en bilebakke ud af en indkørsel, hvor de kommer susende og kører ind i den. Og vi har haft en, der er væltet og brækket en finger. Og, men ellers 7-13 har vi været forskånet for de store uheld. Det betyder vel noget, at nogen af jer sidder og ser Tour de France. Er det der noget, at lysten er kommet fra? Ja, det kan ikke skjules, at man gerne vil køre nogle af de bakker og noget. Altså. Og jeg har selv været 2 gange til Paris med dine tours. Hvor vi har kørt her fra Danmark af, og så kørte 8 dage. Altså fra cykelklubben? Eller? Nej, det var inden. Jeg var afsted i 11 og 13. Mm-hmm. Men i år havde vi et hold med fra cykelklubben. De var vist 15-16 stykker, der var afsted. Ja. Og der kommer man ned, når man når ned i Belgien, ned i Ardennerne, og prøver at køre nogle af de der bakker, hvor det går op ad 4-5 kilometer. Ikke? Ja. Så skal man have god kondi. Det skal man. Så der er jo ikke noget til, at vi starter i marts måned. Og så har, man siger jo, at vi som regel skal ligge på en 2.500-3.000 km, inden du bevæger dig ud på sådan en tur. Okay, ja. Så der skal nogen køres nogle kilometer. Sådan en enkelt aften i ude, eller eftermiddag. Jeg ved ikke, om I kører eftermiddag eller aften. Aften, ja. Hvor meget kører I så her på Møn? Vi kører mellem 50 og 70 km. Okay. Det er lidt med forskel. Der er nogle af de hurtigste, de ligger og kører de der 60-70 km, og den gruppe måneder, de ligger så på en 50-60 km. Og så har vi en tur. Det er også afhængigt af vinden. Mm. Sådan så vi kører ud, så vi har medvind hjemad. Ah, ja. Så vi har en tur ud på i alle bakkerne ude på Østmøen, og en tur rundt om Vestmøen. Og så om søndagen, så kan vi godt slå på de der 2 ture sammen, og så køre en 100 km, eller køre en tur på Sjælland. Og nu du selv sagde, at du havde for mange kilo, altså de må da rasle af, når du så kører til Paris et par gange. Og ja, men ikke alle sammen. man får også noget god mad og en god forplejning på sådan en tur. Det gør så. Hvordan er det at køre, jeg ved ikke om I kører ind under triumfbuen, eller hvad I gør dernede, men hvordan er det at nå frem? Det er en helt speciel oplevelse at køre ind i Paris. Det kan næsten ikke beskrives. Når ens kone og familie og venner, de står nede og tager imod mig at køre ind. Det er helt specielt. Det er stort. Det, ja, og så det sammenhold, man har haft med den gruppe, man har kørt i. Mm. Det er det samme. At punkterer der en, så hjælper man en anden. Og
Har man en halvdårlig dag, så hjælper de en med videre. Så det er meget specielt. Det er det. Skulle seerne nu få lyst til at være med, så hvad er aldersgruppen? Er der nogle grænser op og ned? Nej, det er der ikke. Vi har ikke nogen grænser. Vi er alle velkommen til at prøve at komme op og køre med. Og det, hvor ligger jeres alder? Den ligger fra omkring 18-19 år så op til par 70. Ja. Og det er både mænd og piger. Ja. Og vi er omkring 75 medlemmer i cykelklubben nu. 75? Ja. Omkring. Ja. Så der er plads til alle. Vi kommer nok til at snakke mere cykling, men vi skal lige høre, om du har cyklet fra barns ben. Altså, du er født og opvokset her på Møn. Ja, jeg er født i Stege, men har boet det hele min ungdom i Tøvlene. Mm-hmm. Og jamen, der cyklede vi også lidt, men den racercykling, den er først kommet til for 20-25 år siden. Det er den. Du voksede op i Tøvle, og du gået på Tøvle skole? Nej, den lukkede året, før vi flyttede derud. Mm. Så jeg går op i Stege skole. Ja. Og så, hvad skulle din uddannelse så stå i? Jamen, jeg var glad for at arbejde med hjerner og mekanik, så jeg fik en læreplads på Stege soverfabrik. Som maskinarbejder. Arbejder, ja. Og der var jeg så i 13 år. Til 86, så ville jeg prøve noget andet. Mm-hmm. Så kom jeg ind ved CS som elmontør. Det var din far også, ikke? Nej, her var vi telefonvæsenet. KTA, eller hvad hed det? Ja, KTAS, ikke? Okay, ja. Ja. Så telefonmontør. Mm. Ja, det må jo være, der må tiderne have forandret, så nu har folk mobiltelefoner. Jamen, det var min far, der var inden for telefonen. Det var telefon. Undskyld, ja, og du var CS, ja. Jeg var ved CS. Jeg havde med strøm at gøre. Det var strøm, ja. Okay. Er der nogen sjove historier om nogle kreative løsninger? Ja, altså, der var en gang, hvor der var blevet lukket for strømmen. Og så er en installatør her på øen ude på Vestmøn. Og så fik vi en opringning om. Lukket, fordi der var sandsynligt ikke betalt. Ja. Mm. Og så der var man op, og så pillede man sikringen ud i masten. Og så havde jeg været forbi ham med installatøren om lørdagen, og så, at der hang altså sådan en havekultivator op over det her sikringsæg. Og så blev vi bedt om at købe så klip ledninger ned, så det gjorde vi at rulle dem pæt sammen og stille dem op af gavlen. Og så kunne vi... Vedkommende havde bare lige... Havde lige hægtet sådan en klo op over, så var der strøm hjemme det der. Så ham har ikke strøm i weekenden. Men da der var små børn derude, så fik vi jo en opringning om mandag morgen, at jeg tror, at kommunen har været inde og dække et eller andet, for det, så skulle vi ud og sætte ledninger op igen. Så der var nogle kreative. Ja. Det var der. Der var du i 10 år, var det sådan? Ja, 9 år. Ja. Så blev jeg valgt til formand for SID på Møn. Mm-hmm. Og det var jeg så i 10 år, indtil vi fusioneret med KAD og blev til 3F. Og der har jeg så også været i 10 år indtil videre. Nu er det bare i Vordingborg. Så du har arbejdet inden for fagforeningslivet de sidste 20 år? De sidste 20 år har jeg været fagforeningsmand. Ja. Det har jeg. Hvad har der været af kampe? Og... Jeg har oplevet mange ting med hensyn. Altså, der har både været lønkampe, og der har været kampe, hvor medlemmerne, de har simpelthen ikke fået feriepenge. Konkurser, hvor der har der været en del af, det er ikke så slemt mere. Så hvad består fagforeningens arbejde i dag? I dag der er jeg faglig sekretær inden for transportområdet, mm-hmm. som dækker lastbiler og busser og skraldemænd og hvad hedder det, tømmerhandler og alt inden for lager og den branche der. Ja. Hvor jeg går ind, og hvis der er problemer, og køber cirkodage og opsøger dem og hjælper de medlemmer, der er, hvis der er et eller andet med deres lønseddel eller et eller andet med oplyser om, hvad lønnen er, og hvis ikke det får det rigtigt. Du bliver ikke beskidt på fingrene, det er ikke smedearbejde? Det er det ikke, nej. Det skulle da kun være, hvis jeg knækker blyanten eller kuglepinden knækker her.
Så nej, det kan man ikke sige, jeg gør. Så fagforeningsarbejdet her de sidste 20 år, hvordan har det sådan udviklet sig med, ja, vi ser jo en masse arbejdspladser, der flytter fra landet. Jamen, det er jo gået fra, hvor man havde meget mere kontakt med medlemmerne end i dag. I dag, der kommer de jo næsten slet ikke i fagforening. Det foregår på EDB. Dagpengekort, alt det bliver sendt på EDB. Vi har nogen, der kommer her. Jeg sidder hernede i Mølbrønstræde en gang om måneden. Der kommer nogle enkelte, der skal hjælpe med at udfylde et kort, fordi de har ikke nemme idéer, eller fritaget for at have nemme idéer. Men det er. Det kører den vej, så vi ser mindre og mindre af medlemmerne. Det. Vores konkurrenceevne, den er jo ikke så stor, når vi har de høje lønninger, som vi har. Så hvad er fagforeningens arbejde i dag? Så førhen har det vel været noget med at hive lønningerne op af. Men hvis ikke arbejdspladserne er her, hvad så? I dag der er det meget af det, det er med, omkring social dumping, hvor vi får folk fra de tidligere østlande og udefra ind og overtager noget arbejde til betydeligt lavere priser end det overenskomsterne siger. Det er nok det største problem, vi slås med nu, det er, at de kommer ind her og til meget lavere priser end overenskomsten. Sådan hånden på hjertet, er lønningerne blevet for høje herhjemme? Det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Altså, ja, de stiger jo, en timelønning, den stiger måske 2 kroner eller et eller andet om en gang om året, ikke? Eller 1,5 kroner, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Du fortsætter med dit arbejde? Jeg fortsætter, så længe der er brug for mig i fagforeningen. Ja. Jeg kan jo ikke gå på efterløn endnu. Der er nogle år til endnu. Så kan du cykle i din fritid. Det kan jeg. Det går meget af tiden med. Ja, det gør den. Det er som sagt 2 til 3 gange om ugen i hvert fald at udcykle. Er der plads til andre interesser? Ja, jeg har stået på ski i 20 år, hvor vi har været afsted med hele familien med børn. Nu tager børnene selv afsted, men så har vi min kones kusine og os, vi er 4. Vi tager til Italien eller Frankrig på sådan en uge om året, og så har jeg en 4-dages tur med nogle drenge. Så kan I få lov til at være rigtige drenge. Vi får lov at være rigtige drenge. Ja, skal I til Norge så? Eller? Nej, vi skal til, med konen, der skal jeg til Frankrig i år, og så i marts måned, der skal vi til Østrig på drengetur. Det er jo let at høre, at der er meget aktivitet, fysisk aktivitet. Sidst vi skulle ind og lave optagelse med Jesper Lyne, så sad du også spændt på en cykel. Det kan være, du skal forklare for dem, der ikke ved, hvad det er. Det hedder måske ikke spændt. Spinning. Du var ude at lave spinning. Spinning, ja. Ja. Jo, jeg er spinningsinstruktør en gang om ugen. Mm-hmm. Og så jeg kører også et par gange om ugen derude, så har jeg selv hold om torsdagen. Instruktør, hvad betyder det? Det er mig, der sidder og gaver og råber af de andre, at nu skal de lægge på. Og det gør, der sidder sådan en skrue på, som man spænder på for at få belastning på, ligesom du kører op ad bakke eller ned ad bakke. Og for dem, der ikke ved det, så er en spinning, det er simpelthen en cykel, man sidder på, en motionscykel? Det er en form for motionscykel, og så sidder der bare et stort hjul, man trækker rundt, ja, med noget remtræk. Så er det en god opvarmning til at skal ud og cykle? Det holder i hvert fald formen nogenlunde ved lige hen over vinteren. Mm. Når først der er sne, og det er møgvejr, og det er, så står cyklen jo meget godt indendørs, så er det nemmere at sætte sig ud i varmen, ja, og køre en tur. Så ja, men altså når du kører med pulsur og det ene, så kan du forbrænder jo de der 900 kalorier lige på sådan en time, så lidt må det give. Et pulsur, er det sådan noget? Ja, det er igen det, at man må ikke gå ned på udstyr, ja, med det, hvor du kan læse aflæse din puls, og du kan læse, hvor meget du forbrænder. Og det er igen det med udstyr. Man må ikke gå ned. Så der går sport i at måle alle de forskellige ting? Det gør der.
Der er måske også hjerterytmen, har man også den? Ja, det kan man. Ja, man kan mærke, altså det er jo så med pulsen jo, ikke? Ja, ja. Okay. Så. I har så også nogle løb, som I planlægger her i Møns Cykelklub. Kan du fortælle lidt om dem, der er Møn rundt? Og... Ja, jamen, vi har et rent kvindeløb den 21. maj 2016, hvor vi har Handelsdansforeningen med, og det er Stea Apotek, som er primus motor på det, og cykelklubben skal bare lave alt det praktiske med ruterne en og det andet. Og der skulle vi meget gerne have Handelsdansforeningen med, så vi får lukket Storgade, og vi får musik på torvet. Vi får stillet nogle boder op, hvor de forskellige foreninger, som har lyst til at vise sig frem, kan være. Og så var det meningen, at det skal være sådan et sundhedstema for de forretninger, som så vil være med os, som har kørt noget sundhed den lørdag, hvor der er cykeløb. Så håber vi, at der kommer rigtig mange piger ned og cykler. Og det er ikke kun for Møenboer? Det er for hele landet. Ja. Alle dem, der har lyst. Ja. Det lyder spændende. Ja. Det lyder festligt. Det håber vi også, det bliver. Jeg håber også, der kommer rigtig mange. Ja. Hvor langt et løb er det? Der er to ruter. Der er en på 80 km, som kommer til at gå ud over de mønske bakker. Og så er der en på 40 km, som man godt kan køre på en almindelig damecykel. Og så går apoteket går ind og sponsorerer, og der bliver sådan en goodie bags fra apoteket til alle dem, der deltager. Så selvom klubben kun er et par år gammel, så er den aktiv og voksende i antal også, ja, og i aktiviteter. Så held og lykke med klubben fremover. Jo, tak. Nu skal vi jo den her videre. Og ja, hvem har du valgt at give stafetten videre til? Jeg har valgt at give den videre til Johannes Didriksen, eller bedre kendt som Skies, som var med i kommunalpolitik i Møn Kommune og var tillidsmand på sovefabrikken i en del år. Og det er ikke kun der, du har mødt ham, du er også i familie med ham? Ja, det er min farbror, så vi kender også hinanden. Det var fint at høre lidt om dit liv og specielt om cykelklubben. Tak skal du have. Selv tak.